alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal jeg filme et haul, unboxing, et eller andet, ja. Måske ved I det, hvis I har været inde på min Instagram, tror jeg har lagt noget ud. Men her om 10 dage, der skal jeg have en hund. Og hvis der jeg kommer til at kigge sådan der, så er det fordi, så skal jeg lige finde en ting og vise jer. Jeg skal lige gøre noget sådan der. Nogle af dem tror måske, at synes, det er lidt voldeligt. Men jeg har bare taget en saks, men det er fordi, at der er sådan noget plastik, som jeg ikke tror, den kan åbne. Og så har jeg bare taget en kniv. Ej. Hvis jeg måske virker lidt træt, så er det fordi, jeg er syg og keder mig lige nu faktisk. En af tingene har jeg ikke købt i dag, men den kom med posten i dag, og den har jeg desværre åbnet. Men det var fordi, jeg ikke vidste, om det var den, der var kommet. Ja. Jeg mangler få ting. Jeg har købt en hundetaske, men den er ikke kommet endnu. Så ja. Lad os bare gå i gang. Prøv at jeg skal se noget. Vi har været i Jysk. For lige kvartering. Vi har været i det er det der. Maxi Zoo. Kvartering. Maxi Zoo. Reklamering. Yes. Ja. Vi kan starte med Jysk. Den er lidt mere kedelig. Vi har rigtig købt 3 af de her tæpper. Men det er fordi, jeg tror, dem er ned til min stue. Så ja. Den regner jeg med at vente med at åbne, men det var mere sådan ligesom sådan samlet. Og i morgen skal vi komme til at der og ikke fokusere. Men det er fordi, at det kan være svært nogle gange. Den hedder Price Star. Ja. Den er 130 gange 160 cm. Så det er et pænt stort tæppe. Lidt sådan, det er okay blødt til en hund. Ja. Den kostede godt. Vi kan sgu da 3 af dem. Nå. 12 kroner. Ja. Det står der, ja. Vi gav 61 kroner i alt, tror jeg det var. Så vi har også købt nogle plastre, men det er jo lige meget at se for jer. Nå, lige meget. Så har jeg købt sådan 3 bøtter. Det har egentlig ikke rigtig noget med en hund at gøre på en måde, ikke? De koster 15 kroner. Men det er fordi, jeg tænker mig sådan, at så kan man ligesom åbne her, så ligesom glas. Prøv her. Men det er fordi, jeg tænker, så kan man putte godbidder derned, og så er det meget smart, fordi det er sådan et låg til. Og kan man bare gøre sådan her, men man kan også bare bruge den sådan. Så ja. Og dem er der. Jeg har købt 3 stykker, og de koster sådan 15 kroner. Altså for 3 selvfølgelig, ikke? Ja. Dem er jeg glad for. Så skal vi bruge den der med. Så vi går ud til Maxi Zoo. Vi har købt først en hundeseng. Yes, den er rigtig flot. Den er grå her, så den lyserød inde i. Jeg ved ikke, om I kan se det, ligesom sådan lidt valur. Ej, jeg ved ikke, hvad det hedder. Det skinner en lille smule, hvis I kan se det sådan. Der, ja. Yes, og så er det sådan en, hvor man kan gøre sådan her. Jeg ved ikke, om man kan se det, men... Og så er der sådan en pude i, hvor den både kan være sådan der, og så kan den også vende den om. Så der er sådan en bund, og jeg ved faktisk ikke, om I kan se det. Var det ikke mig, der fandt ud af det med min mor? Der var vist nogle fodspor på den her. Mener jeg.
Det kan jeg ikke se lige nu. Der følger sådan en her pude med. Eller indeni. Det ser vi lige. Kan det bare sådan et pude. Så lægger vi den ned i. Så ser den sådan. Kan jeg bare se sådan der ud. Ja, og så kan den også se sådan her ud. Så det er rigtig sødt. Den kostede 155 fra Max 7. Den hedder Anyone eller andet. I don't know. Så købte vi en shopping bag. Det er ikke noget med det, vi gør, men det var den her. 10 kroner. Så købte vi den her, den koster 40. Jo. Jeg ved ikke, om I kan høre det. Det er sådan en, der klikker. Den er egentlig meget sød. Jeg ved ikke, om I kan se det, hvis man lægger den her sådan i forhold til min hånd. Sådan på kameraet, der den er sådan der i virkeligheden cirka. Så ja. Au, 40 kroner. Så køber vi noget til 31 kroner. Det kalder de en snackbold. Så lægger man godbidder derind, og så skal det sådan rulle rundt for at få den ud. Så kommer bare den her. Den her emballage, hvor der er sådan en chihuahua på, så sagde min mor, nej, der er en bold til en chihuahua. Jeg tror bare, det er fordi, de vil sige det til små hunde. Ekstra small. Det koster som sagt 31 kroner. Ja. Der mangler sgu da noget. Nå, det er det. Nå, godt nok. Så har vi også købt noget kattemad, men det er ikke det til den her video. Bærepose til 3 kroner. Så køber vi det her. Sådan noget hundemad noget. Det kostede 115. Så, yes. Der er på kilo i hvert fald. Det burde faktisk stå her. Nej. Så køber vi den her. Til 93 kroner. Det er den, vi skal have åbnet. Nej. Okay, vi prøver lige at bruge saksen først. Så skal vi lige klippe rundt kanten her. Jeg tror jeg lige. Nå, er det ikke svejset plastik? Jeg tror det var svejset plastik. Ja. Det kan man bare åbne. Så det var egentlig meget godt først. Så det sådan her. Så det der unboxing. Så det sådan der ud, så er der sådan en syre, tror jeg. Så kommer hundesnoren her. Okay. Det forstår jeg. Nå. Vi åbner lige her. Sådan der. Det ved jeg ikke, hvad jeg er til. Det kan være til et hundebur eller et eller andet, man kan købe. Så kan man gøre sådan her. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er sådan noget. Ja. Så det man gør, så synes jeg, det her det er hunden. Og med sådan her. Så kan man holde den der, men man kan også skubbe den op og sådan. Men hvis jeg så sådan, ja. Super handy. Jeg er lidt lille. Jeg mangler noget. Jeg var ved at glemme det. Jeg har købt en bluse online. Ja. Det er den her, og der står Adidog, og den er ordentlig cutie. Og så den bluse. Det er en lille movie. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er ligesom sådan nogle arme her, og så er der sådan en hætte. Og så bagpå så står der Adidog, og den er sød. Jeg er rigtig snottet. Ja.
Ved du hvad, nu gør vi det. Sådan. Nej, det er ikke godt, den der er på stadig. Så klipper vi det helt tæt. Sådan. Ej, det er da sgu da ikke god, den der. Nå. Så er den væk. Sådan. Så er den klar også. Jeg tænker. Det var det. Jeg købte i dag. Så. Tillykke. Nu pakker jeg det lige ned i en stor pose. Så hvis I ikke har lyst til at se det, så kan I bare spole væk fra videoen. Men det synes jeg bare lige at vise jer. Jeg starter med hundemaden. Så tager jeg bare snoren ned i posen. Det er egentlig ikke så spændende for jer. Så tager jeg min... Skal se, om man egentlig kan gøre det. Man kan faktisk gøre sådan her. En 3 skål her. Kan du se ikke noget her? Og så lægger jeg bare sådan der ned i. Ja. Sådan. Så lægger jeg hendes hundetrøje derned. Så den der ekstra ting, den sætter jeg lige på snoren her. Bolden ligger derned. Og den her. Og så den her. Og til sidst, så lægger jeg tippet. Sådan. Det var alt for den her video. Tillykke. Glem lige at sige, at jeg også lagde kurven derned. Så følg mig gerne på Instagram og det der ting. Så vi ses.